kan det være fair, at vi hver 10. år skal betale for, at bankerne kan blive tilgivet for deres fejltagelser og deres risikotagning? Det synes jeg ikke. Jeg hedder Jack Nikogosian, og fik kælenavnet Bitcoin Jack for nogle år siden, fordi jeg begyndte at arbejde med kryptovalutaer og have noget interesse inden for digitale penge. Og nu her i 2020, der har jeg været i fintech-branchen i måske 6 år eller sådan noget, hvor jeg har arbejdet med digitale penge og programmerbare penge og kryptovalutaer og en masse andre spændende ting. Cirka 60% af verdens befolkning i dag af verdens voksne har ikke en bankkonto. Det vil sige, at voksne mennesker rundt omkring på den her jord kan ikke sælge noget på nettet og så få nogle penge for det. Fordi hvis du ikke har din identifikationspapir i orden, og du ikke har en masse penge, så er der meget få banker, der sådan set vil have dig som kunde. I den digitale verden, når vi snakker digitale penge eller kryptovalutaer, så er intentionen den, at du skal kunne sende værdi til hvilken som helst person på den her jordklode, uden alle de her mellemmænd behøver at være involveret. Og det bliver muligt i dag, og det ser vi, hvordan nogle af de her ting de kommer til at eksistere i dag, hvilket selvfølgelig er enormt spændende, men også en trussel for bankverdenen og for de traditionelle finansielle markeder og netværker, vi har i dag. Det er derfor, jeg vælger at kalde det en revolution, fordi for første gang i verdenshistorien, så kan du faktisk lave dine egne penge, eller konceptualisere dine egne betalingsnetværker, uden at ryge i fængsel. En banks primære formål, hvis man kigger på, hvad er en bank, så er en bank en reguleret finansiel institution, som har lov til at tage imod client deposits, altså penge fra du og jeg og virksomheder, og så har de lov til at låne dem ud til andre. Det er det, der ligesom er definitionen af en bank. Det er at holde penge sikre og tage en vis form for risiko ved at låne dem ud til folk, der har brug for at købe hus og båd og bil og alt muligt andet. Hvis vi har $100 i banken, eller 100 kroner i banken, så eksisterer der ikke 100 kroner med vores navn på. De findes ikke en til en, ligesom for eksempel kontanter gør. Så hvis jeg har en 100 kroner seddel, så ved jeg, at den her har statsgaranti, den er trygt af Nationalbanken, og den er sikker i og med, at der er ikke nogen, der tager den fra mig, og jeg kan give den til en anden person, hvis jeg vælger at give den til en anden person. Det er sådan kontanter fungerer. Når vi så putter pengene i banken, lad os sige, vi putter 100 kroner i Danske Bank, så tager Danske Bank en 10'er og putter i Centralbanken, og 90 kroner bruger de på lån ud til alle mulige andre, der har brug for et lån. De mennesker betaler sig en rente for deres lån, og Danske Bank tjener nogle penge på deres bankdrift. Men det betyder, at penge, vi har i banken, sådan set ikke findes en til en, men eksisterer nærmere som en form for gældsbevis. Men hvis der nu sker en finansiel krise, og alle vil have deres penge ud af en hæveautomat, så findes der ikke nok penge i banken til, at det kan ske. Det er det, der hedder bankrun. Hvis banken går konkurs, og jeg har en firmakonto i banken med 2 millioner kroner på, og banken går konkurs, så forsvinder de 2 millioner kroner, ligesom det skete med Amagerbanken. Når penge er fragmenteret, når de er digitale, så er de ikke længere skalerbare. De er ikke længere sikre. Fordi skal jeg flytte et gældsbevis fra Danske Bank til JP Morgan, så skal jeg stadig involvere Danske Bank. Jeg skal stadig involvere JP Morgan, selvom det er digitalt. Selvom der er et digitalt interface. Det, som Arise foreslår, er, at vi siger, vi er nødt til at lave en en-til-en repræsentation af penge, som ikke er fragmenteret og baseret på udlån. Det vil sige, når vi modtager en indbetaling på $100, så vil vi lægge $100 i centralbanken i USA. Vi vil ikke holde nogen penge i vores banklag, og vi vil ikke låne dem ud, og vi vil ikke tilbyde kredit. Så dine penge skal eksistere en til en. Og de skal eksistere sådan, at selv hvis Arise går ned og må hjem, og vi ikke længere findes som en finansiel institution, så skal pengene findes. Pengene rører vi jo ikke. Og endnu vigtigere, pengene er ikke vores. Din 100 kroner i Danske Bank er ikke din, det er Danske Banks. Din $100 i JP Morgan er ikke din, det er JP Morgans. Men din $100, du holder i Arise, er dine. Kontraktuelt er det dine, og vi rører ikke ved dem, vi investerer dem ikke, vi tager ikke nogen risiko på folks penge. Det er derfor, vi kalder det digitale kontanter. Og ikke bare digitale penge, men digitale kontanter, det er en vigtig del af det. Efter blockchains kom til, og blockchain er teknologien, som driver de her kryptovalutaer, så blev det muligt for alle på den her jord at benytte sig af den her supercomputer,
som nærmest er ens for alle. Så om Facebook vil lave deres egen mønt på en blockchain, om Disney vil lave deres egen mønt på en blockchain, om Tivoli vil lave Tivoli-kroner eller Tivoli-gavekort eller hvad de har lyst til på en blockchain, så kan de det. Og den Tivoli-krone, den Disney-dollar, den hvad end der nu måtte eksistere på den her blockchain, er lige så sikker som den anden, fordi de eksisterer på samme platform. Og de kan tale sammen på kryds og tværs. Så noget vi ser, som er rigtig interessant, det er det, der hedder tokenization of securities, eller tokenization of assets, som betyder, at du tager et traditionelt aktiv, guld, sølv, ejendomme, penge, noget, der ligesom findes i virkeligheden, og så laver du en digital token, hedder det, en digital repræsentation af det aktiv på en blockchain. For eksempel en e-krone til at repræsentere en krone, eller en ejendomstoken til at repræsentere en investering i noget ejendom. Men det, der er interessant, er, at når tingene bliver tokenized, så kan man flytte rundt på dem på et netværk, som ikke er styret af nogen, som lever på internettet og er fri fra alle de her mellemmænd. Hvor traditionelt, hvis du vil flytte en krone, så er det afhængig af en bank eller et netværk, der kan håndtere det her. Men lige pludselig så oplever vi, at du kan flytte ejendomme, eller guld, eller sølv, eller olie, eller elektricitet, altså kilowatt-timer, som er tokenized. Lige pludselig kan du flytte alle former for værdi på et splitsekund til hvilken som helst person på den her jordklod. Lidt ligesom at sende en e-mail, hvor du før i tiden var afhængig af postvæsenet og papir og blæk. Det er det, der er i gang med at ske i bankverdenen i dag. At analog processer og analog penge bliver digitaliseret, så de er meget mere agile, end de hidtil har været, og meget mere sikre, end de hidtil har været. Der skal eksistere mekanismen for at låne penge, men det jeg ikke forstår, det er, at hvorfor den mekanisme og det sted, hvor vi kan holde vores penge, skal være en og samme ting. Det behøver det ikke nødvendigvis at være. Der burde være et sted, hvor vi kan holde vores penge fri for lån og fri for gæld. Og så kan man sige, hvordan kan vi så låne penge af hinanden? Måske peer-to-peer lending. Hvordan kan jeg låne af dig? Behøver jeg at låne af banken? Kan jeg ikke låne af en person, der har 1000 kroner til overs? Og det ser vi også i den verden med programmerbare penge. At lige pludselig behøver du ikke kredit hos Nordea, hvis du kan låne 1000 kroner hos en person, du ikke engang ved, hvem er. Eller en krone fra 1000 mennesker, du ikke ved, hvem er. Nogle af de her ting bliver også bygget, når penge bliver programmerbare. Fordi du skal ikke spørge nogen om lov for at få lov til at bygge din idé. Der er ikke nogen, der siger nej til dig. Det er det, der er ret fantastisk ved den her verden. Man har længe associeret kryptovalutaer, og især bitcoin, med ting, der er shady. Alt fra hvidvask til pengehandel til alt muligt andet. Og der er måske også noget om snakken, fordi da bitcoin først kom frem, var det meget få mennesker, der brugte det. Det var meget få ting, du kunne bruge det til. Og så var det ret nemt at handle med måske ting, som ikke er super lovlige. Men hvis man kigger på tallene om, hvor mange transaktioner sker egentlig om dagen på bitcoin, og hvor mange af de transaktioner bliver egentlig brugt til for eksempel potentielt ulovlige ting og hvidvask. Jeg mener, at det er under 1%. Det er i det store billede, når vi kigger på, hvordan hvidvask sker på den her planet, så sker det oftest igennem bankerne. Og det sker igennem nogle af verdens største banker. Og det sker, fordi det er enormt svært at finde ud af, hvor pengene kommer fra. Det, der hedder proof of funds. Fordi når du overfører penge fra en bank til en anden, og så en tredje, og så til en fjerde, så kan bank 1 og 2 ikke... bank 3 og 4 ved ikke, hvem bank 1 og 2 er. Og det er rigtig svært at vide, hvor kommer pengene fra. Og derfor så er der en masse interessante ting og sager. Der sker en masse konstruktioner, som bliver lavet, der blandt andet involverer ejendomme og FX-markeder og alle mulige andre ting i den rigtige verden, som supporterer hvidvask. Det er der, det sker. Du kan spørge Danske Bank. Det blockchain gør, det programmerbare penge gør, det digitale penge gør, er, at du altid kan vise, hvor har pengene været. Du vil altid kunne lave proof of funds, og du vil altid kunne bruge algoritmer til at lave risikoprofiler. Så du kan se for eksempel, at den her person har fået 1000 kroner ind om dagen i 30 dage i træk. Er det ikke lidt underligt? Sådan nogle der ting kan man opdage med algoritmer og big data og kunstig intelligens. Hvorimod i dag, i de store banker, så vil man hellere have 2000 compliance officers,
som sidder hele dagen og stiger på en skærm og prøver at finde hovedet og hale i, hvad der foregår. Det kan gøres bedre med teknologi, og det bliver gjort bedre. Teknologi er fantastisk, og man kan virkelig gøre nogle store ting og tænke nogle store tanker. Jeg synes ikke, man skal lade sig begrænse af, hvordan tingene nødvendigvis opererer i dag, hvis det kan gøres bedre. Så vi bygger en bank med samvittigheden på plads, hvor vi simpelthen siger, alt det der med at sælge dine data, vise dig reklamer, bruge dine penge på risikoting, have kunder, som vi ikke bør have, det gør vi bare ikke. Det gør vi ikke. Vi bygger en bank, som den bør være blevet bygget i første omgang. Og det kan vi med teknologi. Vi kan forhindre hvidvask. Vi kan overvåge penge og hvor penge kommer fra. Vi kan gøre en masse ting, hvis vi starter på en digital platform og ikke prøver at rydde op i 150 år gammel bankdrift, som nu skal digitaliseres. Så hellere måske bare, at vi har en omvendning i tingene og fokuserer på at lukke noget luft ud af ballonen. Og så spørger os selv, kan det være fair, at vi hver tiende år skal betale for, at bankerne kan blive tilgivet for deres fejltagelser og deres risikotagning? Det synes jeg ikke. Det tror jeg heller ikke, at I synes.